Velkommen til Rocketcast, en podcast om teknologi og kultur. Du lytter lige nu til episode nummer 64, optaget den 29. juli 2014. Vi laver cirka en times podcast om ugen, og i den time der diskuterer vi nogle af ugens teknologinyheder og teknologi som en del af vores kultur i det hele taget. Sidst i programmet der anbefaler vi interessante apps, hardware, film, musik og andet godt, hvis jeg ikke er faldet over ordene i alt for høj grad inden da. Vi er Nikolaj Rasmussen og Esben Hardenberg. Det er vi. Vi er to i en. Vi er podcastverdenens svar på Diana Sisters, og vi vil gerne sige velkommen til denne første eftersommerferie Rocketcast. Post-sommer. Det var tørt. Vi forsøger at gøre det ekstra lidt tørt i denne episode. Og fremadrettet, er det ikke rigtigt? Altså mere tørt eller mindre tørt? Mere ikke tørt. Altså mere fugtigt end tidligere. Okay. Har du haft en god sommerferie? Ja, jeg har haft en superfin sommerferie. Den har nok været rimelig tør, forestiller jeg mig. Hele den uge, jeg var inde for at spille overhold. Nå, du har haft en hel uge. Og ellers har du siddet buret inden foran din MacBook Pro. Ja. Og renderet. Jeg har renderet i flere arbejdet. Uger. Jeg skal fortælle dig, hvad jeg har lavet. Jeg har bare været i sommerhus med min dejlige familie. Mm. Og det er bare så skønt. Dejligt. Og også mine dejlige venner, selvfølgelig. Det har været virkelig, virkelig fantastisk. Og det, vi vender tilbage til tech-vinklen på det. Fordi når noget er fantastisk, så har det jo sådan sandsynligvis. Mm. Det har jo helt sikkert også en tech-vinkel, ikke? Absolut. Ellers kunne det jo ikke være fantastisk. Absolut. Men ved du hvad? Vi lader spille tid med at snakke om den slags inden midt i programmet. Ja. Spring ud i nogle nyheder måske. Mm. Mm. Og nu er det jo sådan lidt, at det er ikke nødvendigvis de nyeste, allernyeste nyheder. Men det er bare noget, vi synes, der ligesom er sket over sommeren, som vi synes var vigtigt nok til at kalde nyheder, ikke? Mm-hmm. Det her, det er sket den 10. juli, hvor at den gode Satya Nadella, der jo er CEO for Microsoft, han udsendte et memo, hvor han beskriver en mission for fremtiden i Microsoft. Mm-hmm. Og websitet Recode og Ina Fried for Recode har ligesom destilleret det ned til 5 nøgle takeaways, som jeg tænkte, vi lige kunne løbe igennem her. Gør det. Den første, den er sådan rimelig kort, der er, at han nævner, at der er ændringer på vej i organisationen. No shit. Yep. Og det viser sig jo så, at en uge efter, at det her memo kom, der kom et memo til, altså den 17. juli, hvor de lige fyrer 18.000, eller op til 18.000. Jeg tror, det var 13.000 sikre fyringer, og så helt op til 18.000 potentielle. Jeg tror, det har været sådan en memo i tweet-længde, sådan memo. Nej. Memo, og så står der tal, og så står der fyr 18.000. Der er faktisk, det er gengivet også på Recode, vi skal nok lægge links ud til det, men det er gengivet også inde på det her Recode-website, og man kan se, hvordan at det er en e-mail, der er blevet sendt ud, og den er lavet sådan en meget old school font. Det kan være, du kan afkode fonten med det samme. Er det Calibri? Der tog du mig lige... Nå, er det Arial måske, ikke? Nej. Nå. Det er noget helt andet. Det er også ligegyldigt, men det ser i hvert fald sejt ud. Det ser sådan lidt fax-agtigt ud inde på websitet. Det er nok ikke sådan en American typewriter. Ja. Ja, lige præcis. Nå, men så det var altså den første ændring, mm-hmm. at der var store ændringer på vej i organisationen. Og det må man jo sige, når man fyrer 18.000. Det er primært nogle mennesker, som jeg forstår, som de har ligesom fået fra Nokia i det, der hedder Devices and Services, som de jo købte. De har fået nogle mennesker. Ja, de har købt sig til nogle mennesker. Det lyder sådan dejlig amerikansk, ikke? Jo. Så det var ligesom den første ting, og jeg synes, at det viser meget godt, at han altså er rimelig handlekraftig i den gode Nadella, ikke? Og det må man sige. Det er, han mener det, når han siger, der er ændringer på vej. Det er den største fyringsrunde i Microsofts historie. Mm. Men igen, altså den kommer lidt på bagkant, at det er Nokia køb og så videre. Så på den måde er det jo... Man kan ikke kalde det, at det er en fyring, at det er sådan deres oprindelige nogen. De har jo lige... De har lige udvidet kraftigt, ikke? Men hvorom alting er, så er det altså 15% af deres arbejdsstyrke, de har ligesom har skåret fra. Det er hæftigt nok. Ja. Den anden pointe, det er Cortana, deres
virtuelle assistent, som det hedder. Cortado. Cortado, ja. så vil den virkelig være, det kan være, det Apples burde have hedder, ikke? Nå, men det er der er et stort fokus på, de her virtuelle assistenter, de siger, at de vil blive meget bedre til at tage noter og lave mødebookning og så videre fremadrettet. Og det er jo, det er da rigtig fint. Det er det, man bruger sin virtuelle assistent til. Ja, virtuelle og, assistent. Og det er jo det, det lidt er nu, men jeg tror, at grunden til, at vi synes, det er så spændende, både vi som i Nikolaj og Esben, men også sådan generelt er der lidt er der snak om, om man bruger de her eller ikke bruger dem, og da Siri kom frem først, så var der da også en del af sådan nogle både sjove videoer, hvor man ligesom kunne udfordre den lidt, og også sådan lidt snak om, hvad man egentlig kunne bruge den til, ikke? Jo, men jeg kan sagtens se, at det fungerer. Det skal bare være meget mere intelligent, end det er nu. Det er det, der lidt er sagen, og jeg tror egentlig på, at vi kommer til at snakke med vores gadgets i langt højere grad, end vi gør i dag. Jeg tror også, vi snakker om det lidt før sommerferien, faktisk. Ja. Men jeg ser bare, der er ligesom to ting, der skal ske, ikke? Det første, det er, at vores andre dimser, altså det, der ikke er vores smartphone, det skal begynde at blive intelligent, ikke? Fordi det er fint nok, at jeg kan snakke med min smartphone, men hvis det ligesom skal blive sådan en ting, jeg gør naturligt, så skal jeg også kunne snakke til mit TV, som man jo kunne, skråstrej kan, med Xbox One, hvis man har sådan en. Men også med min ovn, og med mine patienter, og så skal min barnesæng og sådan noget. Jo, lige præcis. Og der er vi jo ikke endnu, vel? Selvom at der kommer en masse satsninger, og Microsoft lavede jo et samarbejde med nogle Internet of Things. Nu har jeg desværre glemt sådan en smart home. Det er en nyhed, vi har haft med tidligere. Jeg har glemt, hvad det hedder, men de har jo i hvert fald lavet et samarbejde nu med nogen, der laver de her smart home ting. Apple er på vej med deres HomeKit, var det ikke sådan, det hed? Jo. Og Android, det er sådan lidt en gråzone, men de arbejder også på det. så når det er ligesom den første ting, jeg ser, skal falde på plads, før at det sådan bliver rigtig anvendeligt. Men det er klart, at det skal jo starte et sted, og vores smartphones, det er da et meget godt udgangspunkt, ikke? Den anden ting, det er det der med, som du også siger, det skal blive bedre, ikke? Jo, det skal være meget mere intelligent, for nu der bruger jeg min til, det er sådan noget, så er det sådan noget med reminders, ja. Eller tage lige tid. Ja, lige præcis. Sæt alarmer. Vasketøj eller noget. Ja, præcis. Og selv med det, der har jeg tror, der er sådan en ret bred enighed om, at Google Now, det er den bedste til at gøre det. Sådan lige pt, og det er altså, det er hjemme i din husstand, der er bred enighed, eller? Ej, er Google Now ikke bedre end Siri? Jeg har ikke brugt. Nej, det var det, vi lavede en test på sidste gang. Og vi snakkede også om det i episode 63, der lige har været den her Getting Things Done episode, det her med, at man skal kunne stole på sit system, ikke? Og det vil sige, hvis jeg skal sige til min telefon, remind me to buy dishwasher fluid when I get to the supermarket, så bliver jeg nødt til at stole på, at den rent faktisk gør det, fordi ellers, så skal jeg alligevel, huske på, og så skal jeg ind og grave efter det og sådan noget. Og det er heller ikke, altså der er vi heller ikke endnu, i hvert fald ikke med de ting, jeg har prøvet. Det, jo, med alarmer, det kan man sådan stole på, men de der lokationsbestemte ting og vi må have fat i Cortana. Ja. Og så måtte Cortana battle mod Google. Det kunne være en spændende test. Der er test. Ikke en anden vej udenom. Vi er ret vilde efter at få nogle af de her nye Microsoft produkter i hånden. Men det var punkt 2. Hvad var punkt 3? Punkt 3, det er, at de ansatte, de skal være klar på at følge Satya Nadellas planer, eller også så kan de skride. Er det sådan lidt, enten er I med os, eller så er I imod os? Altså, jeg ved ikke, hvordan det foregår inde i deres organisation, men jeg kunne forestille mig, at der måske har været noget muren i krogene under Steve Ballmers ledelse. Det er i hvert fald sådan populært at sige, ikke? Så nu siger jeg det også. Det ved vi jo reelt ikke noget om, men hvis det er sådan, at der ligesom er nogle intern brok eller et eller andet, så kan det måske være smart for Nadella at komme ud og sige, prøv at høre her. Her er nogle ændringer, de kommer til at ske, og så virkelig bare skal igennem. Ikke? Det her, det kommer til at ske, så hvis det er, at I vil være med, så skal I skulle slutte op om det. I skal stå bag os, eller også så må I finde noget andet at lave. Så det, han siger, det er, der er en meget sjov, lille citat, som jeg lige prøver at se, om jeg kan finde her. Our priorities will be adjusted, and if you want to thrive at Microsoft and make a world impact, you and your team must add numerous more changes to this list that you will be enthusiastic about driving.
Så han siger altså, at man skal tilslutte sig det, og man skal altså købe fuldstændig ind på det. Og ellers så kan man ikke være med til at forandre verden på den måde, som han vil. Det synes jeg, det er en meget fed sådan CEO-udtalelse, er det ikke det? Jo. Ja, sådan, det er pænt meget at sige det på. Ja, og jeg synes, det virker meget, det virker meget handlekraft, og det virker som om, at han ligesom ved, hvor han vil hen. Og så kan man så være enig eller uenig, men der er i hvert fald styr på det. Det ved jeg så ikke. Nu kom det jo så frem i sådan en parallel nyhed måske, at den her Surface 3, da den blev lanceret, der stod der jo i invitationen noget om, at der var en lille nyhed, de ville dele, og det var så Surface Mini, som de skrottede, inden den så nåede at komme på gaden. Jeg ved så ikke, om det er Nadellas beslutning, eller om det er noget, der er sket før, men... Der sker nogle ting der i, hvad hedder det, i backstage. Ja, det gør der. Det gør der uden tvivl. Men altså, det er klart, han har jo ikke været ved roret i mere end et... Hvad er vi ude i? Tre måneder? Mellem tre måneder og et halvt år, ikke? Jo. Så det er klart, at det er en rimelig stor skude, så det tager nok noget tid. Nå, punkt 4. Xbox har stadig prioritet. Ja, da. Fordi Xbox 360, det var en kæmpe Microsoft-succes, ikke? Og den største Microsoft-succes i mange år i træk. Og nu er der så sket det, at i forbindelse med lanceringen af Xbox One, så har de jo først sagt, det bliver stuens center. Mm-hmm. Eller centrum nok nærmere. Og også mediecenter og tv-center, og hvad har vi ikke? Og den, der var ligesom en hel masse ting forbundet med den her Kinect, og forbundet med hele deres strategi om at altid være forbundet og, til nettet, og alle de muligheder, de giver. Og rigtig mange af de ting, det har de jo så rullet tilbage på sidenhen. Og jeg tror, det er derfor, at de bliver nødt til at komme ud nu og sige, at det stadig har prioritet. Men altså, det er da min opfattelse, at Xbox One ikke er en fadese på samme måde, som mange nok vil mene, at Windows 8 er, ikke? Ja, men de har bare ikke rigtig fået det løbet i gang. Jamen har de ikke det? Altså jeg ved godt, at PlayStation sælger mere og alt det der, men altså helt ærligt, går det ikke fint nok? Jeg kender, der mange, der har købt Xbox One. Det er vel ikke engang blevet officielt released i Danmark endnu, eller? Er det ikke sådan noget parallel import, det hele? Det kan da godt være, men på trods af det, så kender jeg mange, der har det. Det må da bare være endnu stærkere, hvis det er parallel import, så må godt, at min omgangskreds ikke er nødvendigvis. Det kan godt være, du stadigvæk, altså du kan købe dem. Man kan da købe dem på Elgiganten. Ja, ind på Elgiganten. Det kan godt være, de ikke er der officielt, men altså, come on. Og Elgiganten, der har en stor Chromebooks skolestarts ting på forsiden. Xbox One 500 GB. Jeg ser import. Med Kinect Sensor import. Okay. Det er så stadig import, men altså, men man kan købe den i Danmark. Og... Skal vi lige se, hvor meget du skal bløde? 36,99. Det er okay. Det er okay. Hvad er det der? Altså? 5.9. har den officielle release, ikke? Jo. Og så får du så lov til at betale lidt mere for den. What? Ej, så må det være et eller andet. Hvis du køber den officielle, så skal I give 200 kroner mere. Hvorom alting er, så har det altså stadig deres fokus, den her Xbox One. Og det synes jeg er en rigtig positiv ting. Vi har snakket om det før. Jeg har lidt skidt på Microsofts vegne over, at de har rullet tilbage. Jeg synes, de skulle have holdt fast i det. Det kan godt være, at der var mange, der ligesom brokkede sig, men altså... Nu er det bare blevet sådan, at man kan ikke rigtig snakke om det, uden at... Nej, uden det bliver lidt akavet. Ja, men altså, selvfølgelig har det stadig prioritet, det burde det da også have. Mm-hmm. Og den sidste, privatliv, har vi kaldt den. Det er det, der hedder privacy, eller privacy på engelsk. Det synes jeg er en fed ting, fordi jeg kan godt se... at det er her, hvor en af deres store konkurrenter, det store G, Google, har et problem, ikke? Både brandingmæssigt og sandsynligvis også sådan i forhold til, hvordan deres produkter er indrettet som sådan. Ikke? Ja. Fordi vi er hele tiden lidt i tvivl. Vi ved godt, de miner vores e-mails for eksempel, ikke? Og bruger dem til at rette reklamer mod os og indsamle en masse viden og alt sådan noget der. Så på den måde, der kan Microsoft jo gå ind med alle deres services og så sige, at her der ligger et privatlivslag ovenpå, som betyder, at I kan være sikre på, at vi ikke bruger jeres informationer sådan og sådan. Og det er også, så vidt jeg ved, det de har gjort med Cortana
i Windows 8.1, ikke? At der er ligesom denne her Cortana-bog, som du kan kigge i, og så kan du sige, de her apps, de har adgang til Cortana, og Cortana må vide det og det om mig, og bruge det og det om mig. Og selvfølgelig, jo mere man giver den her kunstige intelligens eller virtuelle assistent lov til at vide, jo bedre kan den selvfølgelig også servicere en. Men man har altså fuld kontrol over det, i modsætning til Google Now, hvor at den jo bare ved alt det, som Google ved, og så må man finde sig i det, ikke? Den ved det hele. Ja, så der tror jeg, at i hvert fald de kan have en edge over Google. Apples iOS 8 er jo så lidt der, hvor det kommer til at skulle konkurrere rigtigt, ikke? Apple lagde meget vægt på det der med sikkerhed, og de lagde meget vægt på, hvordan delingen mellem apps foregår. Det har bare været en mega akilleshæl i iOS, og er det stadig i dag. Men med iOS 8, der bliver det så sådan, at der kan foregå en deling mellem apps, der stadig har fokus på, hvordan... der er stadig fokus på sikkerhed og fokus på, at man beskytter ens privatliv, ikke? Mm. Så den synes jeg egentlig, der ligger noget potentiale der, som de helt klart kan lukrere på. Ja. Så det er ligesom sådan det er ligesom sådan de fem ting, som Recode har pillet ud af det her lange memo. Vi lægger en masse links ned i shownoten selvfølgelig. Jeg har det bare så blandet. Jeg vil så gerne kunne lide det, som Microsoft gør, og jeg kan egentlig så godt lide det, Microsoft gør. Det er bare så svært for dem at få et break, synes jeg. Ja. Fordi mange af de her ting, tænker jeg, det skulle egentlig meget godt set, og eller også så tænker jeg, ja, selvfølgelig skal de det, men der er ikke noget, hvor jeg ligesom tænker, hold kæft, det er bare skidt det der. Det er sådan en masse der, ikke? Back-end stuff der, ikke? Jo, men det er også bare, for eksempel med Surface 3, ikke? Den har man jo allerede sådan glemt igen, ikke? Mm, har man det? Tænker du, altså nu ved jeg godt, at den er enormt dyr, alt det der, men vil du overveje den som en tablet-erstatning, eller som en laptop-erstatning, hvis du skulle ud af den? Umiddelbart, nej. Og jeg synes, jeg ikke har prøvet den, altså. Jeg prøvede Surface 2, og den var... Surface 2 RT, ikke? Jo. Ja. Jeg synes bare, de får bare så meget røg. Det er bare så nemt at hakke på Microsoft, og det har det været så længe, så jeg synes, at... Jeg synes et eller andet sted, det kan være lidt svært at finde ud af, hvad er så, hvad er så for alvor skidt, og hvad er egentlig fedt. Fordi jeg synes, mange af de ting, de siger, og meget af den strategi, der ligesom foregår, også med at komme ud på alle platforme, altså... Her Office 360, er det overhovedet det hedder? Ja. Det er præcis, jo, okay. Så abonnerer du på det, ikke? Som jo kommer ud til iPad, før det kommer ud til deres egne tablets og alle de der ting. Det synes jeg er vigtigt, og det synes jeg ligesom er et skridt i en retning, der siger, at det her er bare det, vi skal. Det er der, jo. Ud og haps dem. Ja. Jeg har det, altså Microsoft er jo en kæmpe business, og hvor mange sagde du, der var ansat? 120-30.000 og sådan noget. Men jeg har det bare lidt sådan, angående devices, så er det da meget forskelligt, hvad jeg vil have. Hvis jeg skal have en computer i dag, så vil jeg nok gå efter en Mac. Hvis jeg skulle have en telefon, så kunne jeg godt skifte til Nokia. Men jeg tror ikke, jeg skulle have en, jeg er ikke sikker på, at jeg skulle have en Surface tablet. Jeg gad virkelig godt have sådan en Surface tablet. Men ja, det er igen en luksus ting, ikke? Men jo. Jeg gider godt blive overbevist af den. Det jeg mener, jeg lige nu, der tænker jeg også, okay, på et eller andet tidspunkt skal jeg have en ny bærbar. Du tænker ikke en Acer et eller andet? Nej, så tænker jeg, det bliver bare en ny Mac, fordi jeg ved ligesom, de programmer, som jeg bruger på Mac, de er der, og der er en masse ting, jeg er glad for, blandt andet den måde, vi skal gå ind og lave en masse scripts og alt sådan noget, jeg har liggende og kørende i baggrunden, og den her to-do manager, den ligger der sådan noget. Men hvis jeg fik en Surface mellem hænderne og ligesom tog den til et spin og ligesom opdagede, okay, men OneNote på Surface 3, det er bare så godt, at det ændrer bare mit workflow i løbet af dagen. Og det kan både erstatte mit noteprogram og min to-do-liste for eksempel. Ikke? Okay, men det ved du jo ikke. Det er sådan noget, du skal teste. Det er sådan noget, man bliver nødt til at have hænderne i det for, men jeg vil bare ikke... Altså, jeg er bare der, hvor at... Rent hardware-mæssigt, det de ligesom er kommet ud med Surface 3,
det vil jeg gerne have fingeren i for at prøve, om det rent faktisk er sådan her, ikke? Ja. Og det samme med Office 360. Jeg vil gerne prøve at se, hvordan det fungerer, når det fungerer så godt, som det kan, og det må jo være på en Surface 3. Mm. Men den lyst bliver tit sådan druknet i, at der bare kommer en hel masse røg om Microsoft hele tiden. Mm. Men altså, ja, det er bare... Man skal ligesom også tage tilløb til at begynde at skifte hele sit økosystem ud, ikke? Jo, selvfølgelig, og det er jo selvfølgelig et tilløb, det tager man jo ikke med en tablet-kostrej. Og det er jo nok derfor, at de lægger deres Office 360 ud på iPad først, fordi så kan man ligesom vende sig til det, ikke? Jo, helt klart. Nå, vi lukker den der, men det er i hvert fald 5 takeaways fra Satya Nadellas memo, og vi linker til både memo 1 og memo 2. Og hvad var den sidste ting, vi snakkede om, som vi også lige skal linke til? Det har vi glemt. Det kommer nok sammen. Det var hans memo, og så var det noget privatliv, Xbox. Ja, det kommer vi nok i tanke om. Ellers ved I hvad. Lad os hoppe over i den anden lejr hos Google. Fordi der er kommet nyt interface på Google Drive. Mm-hmm. Og det, jeg fik sådan en lille pop-up, da jeg loggede ind. Og så siger den, hey, har du ikke lyst til at skifte til det nye interface? Jo. Mm-hmm. Så det skal der. Skal jeg skifte til nye interface? Det skal lige med det samme. Sådan. Og så blev jeg sådan helt frustreret. Ja. Og det har så været i en uges tid nu. Jeg er måske ved at vende mig til det. Jeg ved ikke, om du har bokset med det, men den byttede lidt om på det og laver nogle af ikonerne meget store. Jeg tror, det er fordi, de begynder at tale til det her nye material design language. Mm-hmm. Det er ved at give mening nu, men jeg synes godt nok, det har taget tid. Specielt fordi de laver tekst-ikonerne meget store, så man kan se sådan et preview. Du kan alligevel ikke se, hvad der står. Du kan bare se, at der står noget tekst, og så er der sådan en lille linje nedenunder med overskriften. Jeg håber på det bedste, men jeg blev godt nok lidt overrasket. Jeg synes, det blev lige en anelse mere rodet for mig. Ja, måske. Altså, jeg har altså ikke været tilfreds med den måde, det har fungeret på. Jeg kan jo rigtig godt lide at sortere ting i mapper og sådan noget. Det synes jeg har været lidt bøvlet. Så hvis jeg kigger i min oversigt over den, der hedder mit drev, ikke? Ja. Så har jeg sat tal ud fra, hvad jeg ligesom synes var vigtigst. Altså, så der er et punktum for at få den til at blive vist i den rækkefølge, jeg gerne vil have det vist i. Og jeg har sådan en mappe, der hedder XX, arkiveret XX, hvor alle mine gamle mapper ligger nede i, ikke? Så det er ligesom et arkiv over projekter, jeg har afsluttet, fordi... Ja. Alting ligger ude i den her sidebar ude i venstre side, og hvis den bliver for lang, så skal man scrolle op og ned og sådan noget. Så jeg synes egentlig som udgangspunkt, at det har trængt til en opdatering. Men jeg har ikke rigtig bokset så meget med det, som du har. Faktisk havde jeg ikke lagt mærke til det før i går, da du tippede mig om, at det var sket. Og det er jo fordi, at jeg bruger nogle bogmærker, hvor vi har et dokument, der hedder Næste. Ja. Rocketcast, og så hopper jeg bare direkte derind, så jeg ser slet ikke interfacet nødvendigvis. Men det nye er vel også, at der er kommet en bar ude i højre side, hvor man kan se, hvad der er blevet ændret. Yes, og det synes jeg er meget fedt, fordi det er tit det, hvis jeg kan ikke se, om du har været på. Og det synes jeg egentlig umiddelbart er ret fedt. Okay. Nu kan jeg se her, at der er nogen, der har været inde og ændre i nogle spilbare dokumenter, jeg har liggende, ikke? Det er sådan et projekt, noget frivilligt arbejde, jeg laver. Ja. Og det giver jo god mening, at jeg nu kan jeg se, nå, okay, nu er der noget aktivitet her, det kunne være, at jeg lige skulle gå ind og se, hvad det er, de har ændret. Ja. Så det synes jeg, der er fedt. Og så er der jo nye Android-apps også. Ja. Med meget bedre deling til forskellige personer, og den skulle være blevet hurtigere, eller sådan noget, siger de. Ja, men det virker, det virker også en lille smule hurtigere. Mm-hmm. Der er også kommet en dedikeret, det har der været ud et stykke tid, en dedikeret app til, hvis du ser dokumenter på iOS, altså Google dokumenter. Ja. Hvis du går ind på drevet, og så åbner et dokument, så åbner den et andet dokument. Det er også lidt specielt. Jeg ved ikke helt, hvorfor. Jamen, det er fordi, du skal have den app, der hedder Docs. Den må du også have et sted på din, så popper den op på din iPhone, ikke? Ja. Men det er meningen, du bare skal gå ind i Docs direkte. Ja. I Docs-appen. Fordi ellers så kan man kun få vist det, hvis man bruger den gamle Drive-app. Det er sådan lidt underligt, ikke? Der er to apps der. Jo. Kan jeg vide, hvorfor de gør det? Måske fordi...
at så kan de opdatere dem individuelt. Altså det har jo været meget det, som de har gjort hos Google, ikke? At de har taget mange af de ting, der tidligere var i systemopdateringer, det har de taget, og så har de ligesom puttet det ud i individuelle apps, sådan så, jeg kan ikke huske, om det var Maps måske tidligere, det lå ligesom i selve styresystemet. Så det vil sige, hvis der kom en opdatering til Google Maps, så blev du nødt til at vente, til der var en samlet opdatering af styresystemet klar. Og på den her måde, så kan man ligesom sige, okay, men når der er en opdatering af Google Docs dokumentfunktionen, så kan den komme, og når der er en opdatering til regnearksfunktionen, så kan den komme sådan ud, så det betyder, at de kan skubbe opdateringen ud meget hurtigere. Det kunne jeg forestille mig var noget af pointen ved det, ikke? Ja, okay. Nå, men som sagt, jeg har ikke rigtig fået tjekket det ud på Android endnu, men er du gal, mand? Jeg har altså virkelig... Jeg har virkelig nørdet igennem og lavet en masse Android-ting på min telefon i ferien, og virkelig tweaked, ikke? Du ved, når man ligger der og lige har en halv time på sofaen, eller i solvognen. men altså, telefoner, mand. Ja. En telefon med en ordentlig skærm og en god forbindelse. Det er altså giftigt. Hold kæft, det er godt, mand. Du har den hele tiden på dig. Den kan alt, det din tablet kan, men den fylder ikke så meget. Nej. Var jeg heller ikke så meget. Ja, så er jeg mere til tablet, tror jeg, hvis jeg skal lave noget. Nej. Jeg siger dig en telefon, mand. Jeg er blevet sådan en rigtig single serving type, men det tager vi senere. Det tager vi senere, ja. Det vender vi tilbage til. Nå, men i hvert fald nyt Google Drive interface. Ja. Noget, man også kan, det er, at man kan bruge de samme genveje, som man kan på sin desktop. Det er også fedt. Ikke? Det er sådan mere en desktop. Det smelter lidt sammen med det der Chrome OS. Ja, og det er jo selvfølgelig måske også det, de vil. Ikke? Hvis man på et eller andet tidspunkt bare er almindelig computerbruger og kommer til at tænke over, hver gang jeg åbner min computer, så går jeg egentlig bare ind på internettet og ind på mit Google Drive, og så laver jeg mit arbejde der. Ja. Så kunne det godt være, at jeg bare næste gang skal købe en computer, kunne købe en computer, der kostede en tredjedel af, hvad jeg ellers ville give. Ikke? Mm. Og så bare få Google Services. Nå. Og så bare gå på nettet, og så måske gå på YouTube. Ja. Ja, selvfølgelig skal på YouTube. Og det du lige siger der, Nikolaj, det minder mig jo om, at vores næste nyhed netop handler om YouTube. Okay. Tidligere i Rocketcast, denne serie af podcasts, der snakkede vi om, at YouTube ville købe spilstreaming-sitet Twitch.tv. Ja. Og vi snakkede lidt om det, som om det var en sure thing, men jeg tror også, vi fik nævnt, at okay, måske var det egentlig kun et rygte, men nu er det altså på plads. Mm-hmm. Der er ikke så mange detaljer omkring det her køb, udover det her, at det koster en milliard dollars. Ja, hvad ellers? Det er sådan et dejligt rundt tal. Og nu er det altså på plads. Vi skal lige få lidt fakta om Twitch. Der ligger en artikel på VentureBeat, eller de har sådan en, der hedder GamesBeat. Og de skriver, at Twitch har mere end 50 millioner aktive brugere per måned, og mere end 1,1 million medlemmer, der sender video hver måned. Det er altså, der streamer, ikke? Og det lancerede i 2011, hvor de så havde 3,2 millioner, så fra 3,2 i 2011 til over 50 millioner brugere i 2014. Det synes jeg er sådan rimelig. Ja, det er jo startet op som en del af det her Justin TV, ja, hvor folk de sådan vlogger, og så er der åbenbart kommet en enormt meget fokus på spil, og så har de jo så lavet den her Twitch-kanal. Ja. Som sådan en form for, hvad, søsterkanal, kan man kalde det? Ja, det kan man måske godt. Og det, altså vi er jo begge to sådan ret fascineret af det her fænomen, spilstreaming, og måske endda en lille smule afhængig. Jeg vil sige, jeg har lagt meget af min afhængighed, men hold op, hvor har jeg været. Ja, det er stadigvæk fedt lige at suge ind, fordi det er jo de bedste i verden efterhånden, der sidder derinde. Så kan man lige svinge forbi og så se nogen, der er rigtig seje til at spille et spil, man måske selv også godt kan lide at spille. Ja, der er ligesom to kategorier. Der er det, der hedder e-sport, som er sådan meget konkurrencepræget. Jeg ser meget Counter-Strike, og der er også rigtig meget af det, der hedder League of Legends, som er sådan en kæmpe stor ting. Ikke? Mm-hmm. Og det er de her spil, som ligesom er forholdsvis nemmere at forstå,
men hvor der både er et strategisk element, og så er der et færdighedselement. Altså man skal være hurtig og, til at bruge sin mus, man skal være dygtig til at sikre sigte, man skal være... Mm. Altså på den måde er der ligesom, der er ligesom to lag i det, ikke? Mm-hmm. Og det gør, at det på samme måde, ligesom en sportskamp, på samme måde er det interessant at kigge på, fordi der er det her færdighedselement, der gør, at man hele tiden er sådan lidt spændt på, hvad sker der næst. Og så er der også det her strategiske element med, hvilke beslutninger bliver der taget, mm. og hvordan bølger kampen frem og tilbage. Og så den kombination, synes jeg ligesom gør, at hvis man er mere interesseret i computerspil, end man er i sport, så er det enormt skægt at se på. Ja. Det er vist godt begge to. Men hvorfor tror du, at de har købt dem så? Fordi jeg tror, at de har bare sovet så meget i timen, altså. Ja. Jeg kan ikke rigtig forstå, hvorfor de ikke har formået ligesom at udvikle YouTube yderligere. Jeg kan ikke huske, hvornår de købte YouTube, men det er et stykke tid siden efterhånden, ikke? Jo. Og det er meget begrænset, hvad der sådan er sket. Så har der været de her YouTube Awards, og de prøver desperat at lancere sådan noget musik streaming tjeneste, der egentlig måske konkurrerer en lille smule med deres egen Google Play Music, og det ved jeg ikke. Man har bare fornemmelsen, at det ikke rigtig kører for YouTube, på trods af at nu så er det lige, der var kommet sådan et Creator Studio, okay. hvor man kan lave en masse ting, og det har vi så ikke prøvet nu, så det er ikke fordi, der ikke sker noget, men lige den der med spilstreaming, den burde de altså have. Jeg tror, de rykker rigtig meget for at gøre det let for dig at skabe indhold, og det er jo også det, de vil med Twitch, det er jo, de vil have en masse indhold, ja. Og hvis der er noget, Twitch kan, så er det godt nok at levere indhold, fordi i forhold til YouTube-videoer, så er Twitch, det er jo en til en, når de kommer til at producere. De tænder jo bare kameraet, og så kører de derudad. Ja. Hvor der ofte på YouTube, der skal du sidde og hvad hedder det, og klippe det, og lægge introer på alt muligt andet. Og det gør de jo real time ind på Twitch. Ja, lige præcis. Så hvor, når man laver en YouTube-film, så skal man være dygtig til at lave det her YouTube-indhold, og så skal man være dygtig til ligesom at redigere det og gøre det spændende. Ikke? Men hvis man streamer, så skal man bare være en underholdende, så skal man være en dygtig gamer, måske, eller også skal man bare være enormt underholdende, eller have ligesom sin egen... Ja, personlighed, ikke? Ja. Men så kan man egentlig bare tænde for knappen, ikke? Og så spytter man ud. Og det er jo lidt det, der er finten i det, ikke? Fordi det på Twitch, der fungerer det sådan, at man har nogle in-stream reklamer, ligesom vi kender TV-reklamer, ikke? Så nogle af dem, jeg ser, så streamer de måske en time, og så sender de 3 minutters reklamer eller andet. Ja. Og så er der også noget, sådan nogle affiliate links, hvor man kan sige, at det handler om, det er, at de linker til nogle varer på Amazon, eller de linker til Amazon, og så køber man sine ting derigennem, og så fordi det ligesom er dem, der har sendt en, så får de et cut. Men man betaler selv det samme. Ja, og plus, har du sagt, at man kan abonnere på deres kanal? Det er selvfølgelig rigtigt, man kan betale til dem for at holde liv i dem. Yes, og Twitch, de får selvfølgelig et cut af det, ikke? Så det er deres forretningsmodel. Det har udviklet sig ret hurtigt, Twitch, i forhold til, hvor lidt der er sket med YouTube. Ikke? Mm. Jeg kan ikke huske, om det var E3, der var sådan en live-dækning af, men ellers er der det, der hedder Amnesia Fortnite, som der er computerspilproducenterne Double Fine. De har sådan en årlig 14-dages periode, hvor de går amok og prøver nye ting af, og laver små hold og konkurrerer indbyrdes og sådan noget. Og det er vildt hyggeligt at følge med i og sådan noget. Og det sender de også på Twitch. Og der er en hel masse sådan nogle kulturelle spøjse fænomener, der er dukket op på Twitch. Blandt andet sådan med, at der er blevet spillet Pokémon. Ja, det er rigtigt. Hvor at alle brugere, der så har der været 100.000, vi har snakket om det før, men så har der måske været 100.000, eller hvor mange det nu var på samtidig, der sidder og spillet Pokémon og været fælles om at tage beslutningerne og sådan noget. Så det er sådan underlige spøjse ting. De bruger det også rigtig meget til teasers, altså for spilstudiet. For eksempel, jeg husker Sony logget på og spillede... hvad hedder det? Hvad hedder det lavet med Son? Ham der fyrer sådan noget ild ud af hænderne. Nå ja, Infamous Second Son. Ja, Infamous Second Son. Mm-hmm. Det sad de og spillede nede fra deres studie. Plus de lavede release på alle mulige spil, men spil Diablo 3, det var den kæmpe store, der var Countdown. Der er mange gode, og de har også aftaler med sådan nogle outlets, som for eksempel Joystick og hvad nu en anden hedder, så har de Destructoid, men der er en anden, der også er rigtig stor. Så det er sådan lidt... Jeg synes fandme, der er gods i det her. Altså, jeg synes, det er en vigtig udvikling for YouTube. Det, der vidste for sagen, det var det i hvert fald sidst, jeg læste op på det her emne, det var, at
Twitch også var ved at nå deres maks kapacitet for hvor meget de ligesom kunne håndtere. Okay. Altså, det burde jo ikke, altså burde man bare kunne købe sig til noget mere båndbredde, hvis det er det der spørgsmål, ikke? Men jeg ved ikke helt, hvad der lå i det, men der var ligesom en pointe i, at de også var interesseret i at blive solgt til YouTube, fordi det var en måde at blive ved med ligesom at udvikle servicen på. Så. Ja, ja. Og så $1 milliard, det var sådan også en rimelig okay grund. Yes, så det er altså faldet på plads, og så må vi jo prøve at følge med i, hvad det kommer til at betyde, både for YouTube og for Twitch. Ja, det bliver spændende, så bliver vi oversvømmet af videologs. Yes. Nå, nu skal vi small talk. Jeps. Vi har holdt sommerferie. Absolut. Og der vil jeg bare lige nævne, vores overskrift her, den hedder, vi har holdt sommerferie, er der sket noget? Spørgsmålstegn. Men det er der sket noget. Der er sket det, at jeg har købt en standardboremaskine for 100 kroner. Det var dejligt for dig. Ja, det er jeg rigtig glad for. Jeg har jo så meget, meget dårlig håndværker inde i mig, og ham vil jeg gerne gøre lidt bedre. Du har, okay. Så forhåbentlig så kan jeg starte med at bore nogle lige huller med den her standardboremaskine. Og jeg fik også nogle gode file og en meget lille hammer med i købet. Så ja. Ja, det er dejligt. Ja, og selv hvis jeg aldrig får det brugt, så var det billede, jeg postede på Instagram, det var næsten alle penge værd. Så, er din boremaskine holder? Yes. Eller undskyld, stander. Stander med rigtig varmt filter. Og så, jeg mener, jeg snakker om det her også sidste sommer, men internet i sommerhuset, mand, det er bare så fedt. Det er fedt. Det er så fedt. Og jeg ved godt, at man skal koble af og alt det der. Men jeg synes, at jeg har formået at koble fint af. Mm. Men uden at stresse over, at jeg skulle prøve at finde en eller anden åndssvag bakketop med 3G-dækning og sådan noget. Jeg har bare haft sådan et transportabelt modem med, så har jeg bare haft 3 streger LTE-dækning i mit sommerhus. Men hvad med, der er ikke mulighed for at sige, at jeg skal ikke være på internettet? Jo, det er da fin mulighed for, men det er bare en grund til. Det er okay, for lidt ment. Ikke? Men altså, jeg har ikke været på internettet hele tiden, men når jeg har skulle gå på internettet, så har jeg ikke været frustreret i 3 kvarter for at få tjekket min mail, og jeg skulle lave noget meget fedt materiale om Raspberry Pi, og det var bare fedt at sidde der, og så ikke skulle slås med at have dårlig internetforbindelse, når man skulle prøve at lære noget nyt om Raspberry Pi. Okay. Ja, så jeg har programmeret i Python på Raspberry Pi i sommerferien. Det var ret sejt. No. Yep, det var det. Ja, ja. Jeg fik et Twitter-postkort fra vores gode ven Brian Andersen. Mm. Tak for det, Brian. Ja, tak for det, Brian. Han var ude at køre en tur på hans, jeg tror det var motorcykel. Mm. Og så var han taget på whisky. Jeg var lige ved at sige bryggeri, men det hedder, ikke, det hedder det, distilleri. Distilleri. Ja. Ja. Og det så lækkert ud. Et dansk whisky-distilleri. Det lyder, jeg skulle lige til at sige eksotisk, men det lyder jo ikke eksotisk. Nej, så spurgte jeg Brian, om han ikke så har fået nogle smagsprøver, men han skulle jo køre hjem, han var på motorcykel. Ja. Kunne man ikke lige have taget en overnatning, og så køre hjem med tømmermænd dagen efter? Jeg ved det ikke. Ja, nu har jeg lyst til at få fingre i det der whisky. Ja. Så hvis du lige sender adressen, Brian, så... Så køber vi en motorcykel og tager afsted. Så bliver det ikke mere homoerotisk. Dig og mig, Nicolaj. Men udover det, så tak til alle dem, der har skrevet på Twitter. Der har været rigtig meget aktivitet. Ja, det har været fedt. Det har været fedt. Og vi gør selvfølgelig noget ud af at sende hver uge og ikke holde sommerferie. Så derfor er det enormt sejt, når I giver lyd derudefra og siger, at I godt kan lide, at vi sender sommeren igennem. Det er vi bare store fans af. Så tak for det. Så har du endelig... Du blev færdig med dit studie. Ja, det for noget tid siden, ikke? Og så kan vi godt lige give hinanden gaver jo her i podcasten. Og så har jeg så endelig fået givet dig den her gave, som jeg har, har gået op og planlagt, du skulle have. En herlig bog. Mm. Emerging Trajectories in Art, Science and Technology. Det er altså præsentøst, du. Det er altså en bog om alt muligt digital og elektronisk kunst og design. Og jeg ved næsten ikke, hvor jeg skal starte. Det er jo alt muligt. DIY electronics. Der står ting som plug and play. Ja, det er... Kom i gang med at læse den. Ja, det er jo noget med, det er et... Eller var det et Kickstarter-projekt? Ja, altså det er...
Det er et abonnement på to udgaver af det her magasin, der hedder Hollow. Det er også et meget tykt magasin. Det er rigtig, rigtig tykt. Hvad skal vi sige? En centimeters penge? Eller, hvis det ikke kan gøre det? Par stykker? To. Det kommer sig af, at jeg jo tit sidder inde på den hjemmeside, der hedder creativeapplications.net, som er sådan noget kreativ kodning. Og det er en masse med sådan museumsinstallationer blandt andet og den slags ting. Og de kom så ud med det her, med det her blad, magasin, der hedder Hollow, tidligere på året, eller også var det sidste år, sammen med noget, som vi også har snakket om tidligere, der er det, der hedder RGBD Toolkit. Ja. Det var ligesom også en del af det her, så vidt jeg husker. Og det er sådan noget, som man, hvor man kan blande... man kan blande almindelig film med 3D-information fra en Kinect, og så kan man lave sådan en sjov sammensmaskning af live-billeder og data-billeder. Mm. Nå, hvorom alting er, så kom der det her enormt fede blad, der er sådan en rigtig lækker coffee table-ting, men også har en lille smule indhold. Og jeg ledte efter en undskyldning for ligesom at få fingrene i det. Og så tænkte jeg, jeg kunne give det til dig. Så kunne du også selv kunne. Det var en god idé. Kunne komme til at læse det en gang imellem. Jeg er meget glad for det. Mm. Og i samme åndedrag, så vil jeg så sige tak for den gave, du har taget med til mig. Hvis man kan høre, jeg skramler lidt her, så er det fordi, den er at jeg helt er ved unik. At tage min ene slipper af. Ja. Og denne her slipper, altså du har jo givet mig slippers før fra et resort, du har været på, men denne her gang, der er det din egen import fra Bosnien. Det er en fake leather slipper med en lille Android på. Ja, et lille logo, du vil have vist det til. Jeg vil lige vise det til kameraet selvfølgelig. Hvis man ser det på YouTube, så kan man altså se denne her lille grønne androide. Dem er jeg rigtig glad for. Jeg kan allerede mærke nu, at de varmer. De varmer godt. Jeg ved ikke om... Det er godt her i sommervarmen. Ja. Jeg har fået sådan et snue. Altså, jeg har gået rundt i træk. Det er nemlig det. Det sætter sig på halsen. Og hvis du kan mærke, at du begynder at få mere træk, så må du sige til, for så låner du bare de her slips. Android slippers. Dem er jeg rigtig glad for. Ja. Skide godt. Det er, hvad vi har lavet i sommerferien, og hvad vi har givet hinanden. Mm-hmm. Mm. Det har været lidt mærkeligt, for vi har ikke så meget kontakt. Og det, Nej, og det synes jeg, det er meget godt tilfreds med, at det kommer til at ændre sig igen nu. Ja, det er godt. Mm. Det er også. Men tophistorie, Nikolaj. Mm. Det bliver over som det her. Hvad er det, du har købt? Jeg har shoppet. Forbrug med Nikolaj. Tænker du, at du har købt noget, Nikolaj, og det ikke er mig? Jamen, jeg blev meget inspireret. Ja? Af en af vores gode lytter, som hedder Miller. Mm. Hej. Som har sådan en iPod Nano 6. generation, som jeg har skældt ud på, fordi jeg er lidt en iPod-hader. Det er du, ja. Eller hvad? Eller hvad? Fordi så er jeg ude og kigge på den nye generation Nano, og det er fandme noget lort, som jeg også sagde om den her. Men den har nemlig sådan en clips. Hvis vi skal beskrive den, så er det den her kvadratiske en, ikke? Ja, den er kvadratisk, og den ligner lidt, den allerbilligste model, der hedder en shuffle, men den her, den har sådan en touchskærm på, 2x2 cm og sådan noget, lidt mere måske. Men ideen var, grunden til at jeg købte den, det var at nogle gange så tager jeg sådan nogle løbsko på, og så løber jeg en tur lige for at røre kroppen, når jeg sidder bag skrivebordet i en 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14 timer. Yes. Så skal man lige ud og gøre et eller andet. Mm-hmm. Og så plejede jeg at løbe min iPhone spændt fast til kroppen. Ja. Det er simpelthen så jeg er træt af. Ja. Fordi for det første så kunne jeg selvfølgelig høre musik, og jeg kunne track mit løb og sådan noget. Det er jo meget vigtigt, når man er sådan en elite løber, ikke? Jo. Ja. Men så begynder der jo, så kommer der beskeder, og så skriver du et eller andet på Hangouts, og så skal jeg jo svare, ikke? Skal jeg lige svare? Skal jeg i hvert fald så minimum lige pille det der armbånd af, og så ned og kigge, hvad har du skrevet af spændende sager? Det kan også være, der er kommet en sms og en e-mail, og det gør, at telefonen ringer og sådan noget. Og tænker, der må være andre muligheder. Mm-hmm. Og den her lille Nano 6. generation, den har sådan en pedometer indbygget. Og der tabte jeg den. Det kan den også tåle. Den har det, der hedder Nike Plus Fitness, lille app. Så den kan spille musik, den kan tracke, når jeg løber, så kan den vise, hvad klokken er, og så kan den også agere som radio, hvis jeg sætter mit headset i. Mm-hmm. Og det er det. Det er det, den kan. Den kan ikke mere. Det er rigeligt. Den skal ikke mere. Nej. Men nu har jeg så fyldt den op med musik, så jeg har et par tusind sange på.
Og udover at den selvfølgelig fungerer som den her tracking device, når jeg er ude at løbe med pedometeret, og det er fedt, så noget andet interessant jeg har oplevet, det er at jeg har fået den her dedikerede lytteoplevelse, fordi der kommer ikke sms'er og mails og opdateringer, og det er din tur i Wordfeud og det der stas, der kommer på min telefon. Så det slipper man for. Ja, så ryger jeg telefonen lige på lydløs, ned i lommen. Du har den stadig med ud at løbe? Nej, ikke noget ud at løbe, men, sådan, men nu er jeg også begyndt at bruge den her, når jeg går rundt nede i byen og hører musik. Genialt. Mm. Den kan også afspille podcast, skal jeg sige. Ja. Ja. Så det er jeg blevet rigtig glad for, den her dedikerede lytteoplevelse. Jamen jeg er også, altså jeg er stor fan af det. Det, det, meget, det varmer virkelig mit hjerte, det, der er lige en anelse FOMO i starten, fordi man tænker, åh, er der nogen, der har skrevet? Men det er jo lige meget. Mm-hmm. Så svarer man, når man har tid. Ja, og det er der ikke nogen, der går i stykker af. Nej, lige præcis. Men jeg synes, det er rigtig fedt, at svaret på sådan, hvordan du får en god løbetur, det er noget teknologi, der måske er 5 år gammel eller et eller andet. Ikke? Altså, ja, den er et par år gammel. 500 kroner på den blå avis for 8 gigabyte. Ja. Man kan, hvis man er heldig, kan man finde en på 16 også. Mange vil jo nok sige, prøv at høre, du har lige givet 500 kroner for noget, som du som nok 70 eller 80% af dine devices allerede kan i forvejen, ikke? Præcis, det er en funktionalitet. Men jeg sad så og tænkte på, at skulle have min bærbar med ud at løbe under armen. Den kan også spille musik. Det bliver det nye. Du køber en MacBook Air 11 tommer, så har den ligesom i hånden. Og så køber jeg sådan en cover, hvor jeg kan spænde den fast. Og så køber den sådan en clamshell mode, så hænger den på ryggen. Jeg kan lide det. Nej, men jeg, af en eller anden årsag, så er jeg stor fan af det her med at man ligesom kigger lidt ud over, okay, hvad er så det mest praktiske? Altså det er sgu så nemt altid at sige, når den kan også det, og den kan også det, og den kan også det. Ja, men der er andet i oplevelsen, end at noget er praktisk. Altså den her dimmer her, ikke? Den her lille iPod Nano, det er jo en... Dels synes jeg, den er fed, fordi den er godt bygget, den har en skæg og anderledes formfaktor. Det er jo med til ligesom det er med i designet af din løbetur. Det kan man så synes er noget pjat, eller man kan synes det er okay, ikke? Men jo, altså den største anke jeg havde, inden jeg sådan rigtig havde den prøvet, det var, at den ikke har nogen fysiske knapper, fordi så er jeg skide irriteret over, hvis jeg er ude at løbe, så skal jeg kigge på skærmen for at skrive sang, ikke? Jo. Men man kan programmere den her sluk tændt knap til at tage det næste nummer, eller pause, eller starte. Smart, så der er jo faktisk 3 fysiske knapper, og de kan nogle ting, hvis man trykker det. Der er tænkt lidt over det. Ja, så det gjorde mig ekstra happy. Ja, men jeg synes bare, og det synes jeg er noget af det, altså der er rigtig mange grunde til at være skidekritisk over for den måde, vi forbruger gadgets på, og i det hele taget forbruger mad, og hvad har vi på, ikke? Og det skal man selvfølgelig, det er selvfølgelig meget, meget vigtigere, men jeg synes også, at der er noget, jeg vil gerne slå et slag for det der med, at man siger, at der er forskellige oplevelser ved forskellige former for teknologi, ikke? Altså, jeg kan stadig godt lide at høre vinylplader, for eksempel, fordi den er en oplevelse forbundet med at høre vinylplader, og det, hvad hedder det, der er selvfølgelig noget, der ligesom er noget kulturelt og sådan lidt, det er måske lidt smart i nogle kredser, det kan også sagtens spille ind, men det er også bare det der med, at det er en anden oplevelse at gå op og vende en plade, der er nogle andre ritualer forbundet med det, og derfor så synes jeg også, at sådan nogle ting som sådan en iPod Nano her, hvor man manuelt skal sidde og lægge nye sange over fra sit iTunes-bibliotek og sådan noget og ligesom skal overveje, hvad er det så for nogle sange, jeg skal have med ud at løbe, eller med ned i byen og sådan noget. Det gør bare, at man får en anderledes oplevelse, end den oplevelse, man altid har, når man tager sin telefon og stikker den i lommen, og tager hovedtelefonen i og trykker shuffle. Det er det samme, som jeg gør med min Kindle, jo. Fordi jeg kunne også godt læse på min iPad, der havde sådan en. Ja. Men Kindlen, der kommer heller ikke notifikationer og e-mails og... Hvad er der nu? Kan poppe op på sådan en, ikke? En Kindle, det er jo bare ud over skærmen og rar at læse på, så er det jo også bare det, man gør. Det eneste, du skal gøre. Ja, ja, lige præcis. Det er sejt, og jeg synes, vi kan godt blive proponenterne for, det kan ligesom være undskyldning for at købe nogle sjove ting i fremtiden. Ja, men nu har jeg så bare lyst til at købe en sådan en iPod Classic, du ved. 160 GB, så kan jeg have alt musik, jeg ejer i hele verden, resten af mit liv på den der. Inden det hedder iPod Classic, så hed det jo iPod. Ja. Og allerede dengang, der stod jeg på vognen, ja. Sammen med en roomie,
Lasse Eskildsen. Hej Lasse, og tillykke med din fødselsdag for et stykke tid siden, hvis du lytter med. Men det var det, der hed en iPod 3G. Sorry, det var lidt random. Men han var i Amerika og kunne skaffe den her iPod, 3. generations iPod, med tilbage. Ja. Og det var så grunden til, at jeg fik den. Den var 40 gigabyte dengang. Og så havde den sort-hvid display, og så havde den det her hjul her, som man måske kan huske fra de gamle iPods. Det var ligesom det, der kendetegnede. Som de måske har stjålet fra B&O. Som de måske og sandsynligvis sikkert har stjålet fra B&O og Braun og alt muligt. Ikke? Men altså, lad nu det ligge. Og den har bare, den er, har jo selvfølgelig voldbrugt ikke? I meget, meget lang tid. Men altså, den udgik selvfølgelig, og dels så havde de jo det her indbygget forældelse med, at deres batterier holdt op med at fungere, eller hvad det var. Okay, ja. Så jeg var på eBay og skaffede et nyt batteri, i stedet for at give 1000 kroner for at få det sat i en eller anden Apple-butik osv. Nej, det er jo ikke, men det er jo ikke flash-hukommelse, vel? Det var det ikke dengang. Men nu kommer historien om min iPod 3G's rejse fra først fra USA til Odense, og derefter så fra et uberørt device til at være et fuldstændig gennemhacket enhed, som jeg selv har prøvet at flå fra hinanden. Ikke? Mm-hmm. Fordi det første, der skete, det var, at batteriet døde. Okay, fint nok. Så købte jeg et batteri på eBay sammen med sådan nogle små plastikdimser, man kunne skille den her iPod ad med. Ja. Og det var egentlig meget sjovt, ikke? Så åbner man den, så ser man, hvad der ligger elektronik dernede, og man lærer lidt at pille batteriet ud og sætte et nyt batteri i og sådan noget der. Så brugte jeg den igen lidt tid, hvor jeg havde et nyt batteri, ikke? Men så holdt den jo op med at være interessant, og så opdagede jeg, hov, der er sådan nogen, der har hacket dem her og puttet noget alternativ firmware på. Jeg tænkte, det vil jeg selvfølgelig også prøve. Så brugte jeg noget tid på at prøve det. Så der er noget, der hedder Rockbox, som man kan lægge på i stedet for det almindelige. Måske er det smart, måske er det ikke rigtig så smart. Men altså, hovedsagen er, at jeg ligesom lærte noget om, hvordan man smider nyt firmware på en iPod, ikke? Og det var, det var lidt sjovt. Og næste skridt, for det er nemlig slet ikke slut endnu, det er, at nu har jeg hævet harddisken ud, den fysiske harddisk, altså det er en meget, meget lille version af en traditionel roterende harddisk. Og så har jeg sat et compact flash kort i, sådan noget, der sad i de gamle dage. Har du ikke løjet det på så? Nej, man kan købe sådan en converter på nettet for ingen penge, ikke? Så nu sidder der, den er gået fra at være 40 gigabyte til at være kun 2, tror jeg. Men til gengæld så er det jo meget hurtigere med sådan et compact flash kort, ikke? Og det kan man kan godt købe nogle større nogen og sådan noget. Og det, der er mest overraskende ved hele den her historie, det er måske, at den stadig virker, iPod'en. Okay. Altså, og vi snakker om, den er måske fra 2003 eller sådan et eller andet. 4 stykker. Det er ret sejt. Den vil jeg gerne se. 2-3-4 stykker. Ja, det kan være, jeg kan tage den med en gang. Jeg har jo selvfølgelig en plan mere med den, og den næste plan, det er, at jeg er stor fan af det her Bandcamp, jeg kan huske, om jeg har fortalt om det her før, men jeg er stor fan af Bandcamp, og de, mange af de kunstnere, der ligesom kommer der og udgiver på Bandcamp, ikke? Så min plan er, at noget af det musik, jeg henter på Bandcamp, det har jeg liggende på min NAS derhjemme, min netværksharddisk, og så vil jeg have min iPod 3G til at autosynkronisere med den mappe på NAS'en, hvor jeg har det liggende. Så det vil sige, når jeg kommer hjem, så sætter jeg den i min dock, og måske har lagt noget nyt musik over i mellemtiden eller et eller andet. Og så er den her dock, den er så forbundet til en Raspberry Pi. Ja. Og den Raspberry Pi, den er forbundet til min NAS. Mm-hmm. Og så synkroniserer Raspberry Pi, synkroniserer en mappe over på, NAS'en synkroniserer en mappe over på Raspberry Pi. Mm-hmm. Og men selvfølgelig også for ikke synkronisering. Og så går det så fra Raspberry Pi op til min iPod. Og det kan lade sig gøre på grund af det her Rockbox firmware, ikke? Ja. Så okay. Det er sådan et projekt, der på samme tid er enormt dumt og enormt herligt, og er rigtig meget, føler jeg, fortæller rigtig meget om, hvilken person jeg er. Okay, så har jeg noget, som jeg også er dumt og herligt og fortæller om, hvilken person jeg er. Mm. Jeg vil gerne have fat i sådan en Zune-player, sådan en Microsoft Zune. Yeah, baby. Men jeg kan FN ikke finde nogen Zune nogen steder. Kom de nogensinde til Danmark egentlig? Det ved jeg ikke, men der sidder nogen derude, der kan skaffe mig en Zune,
der er til at købe på menneskepenge, så slå lige på tråden. Så har I en aftager. Jeg vil have fat i sådan en Zoom-player. Hey, kunne vi lave en forretning ud af at købe? Nej, gammel hardware. Nej, man bliver nødt til at sælge noget. Det skal ikke være forretning, det skal bare være noget, jeg har med, ikke? Jo. Nå, lad os komme videre, men jeg er i hvert fald jeg er rigtig glad for, at du har købt den her lille iPod. Jeg glæder mig til at følge med i. Ja, jeg kan anbefale en dedikeret lytteoplevelse. Nu vil jeg springe videre, og jeg vil lynenes hurtigt skyde to serier af. Fordi det er jo sådan, og de er lidt tech-ish, sci-fi-agtige, gadget-ish. Det er jo sådan, når det er rigtig varmt udenfor, så det er ligesom, når det er rigtig koldt udenfor, så skal man ikke gå ud. Så skal man blive indenfor. Det er rigtigt. Så skal man se fjernsyn. Yeah! Og det skal man gøre rigtig hårdt og rigtig længe. Og hvis man nu mangler lidt inspiration, så kan jeg sige, at jeg blev tippet af den gode Amila. Mm-hmm. Om noget, der hedder Extant. Jeg tror, det er sådan lidt et ordspil på Extinct. Ja. Men det er en ny sci-fi-ish serie med Halle Berry. Uden spoilers, kind of, så kan jeg sige, at det handler om, at hun har været ude i rummet rigtig længe. Hun har en familie nede på jorden. Mm-hmm. Det er sådan lidt ude i fremtiden. Det er sådan en nær fremtidsscenarie. Ja. Hun har været i rummet rigtig længe. Hun er kommet tilbage på jorden, og så skal hun sådan vende sig til at være tilbage. Hendes mand, han er sådan en rigtig klog fyr, der bygger robotter. Han har bygget sådan en lille android-menneskebarn. Oh. Som egentlig bare er et menneskebarn, sådan 100%-agtig-ish. Ja. Men der er stadigvæk en lille robot indeni, som man ser nogle gange, når de lige sådan trækker et... en lidt... Nogle gange så åbner de lige ryggen på den her, det her barn, og så lige piller et batteri ud og sådan noget. Men hun er kommet tilbage, og der er sket mystiske ting i rummet, og der er sådan nogle onde videnskabsmænd i spil. Så det er vildt spændende. Der er kun kommet 3 afsnit indtil videre, så den, man kan nå at følge med uden at skulle bruge men den skal lige føles sådan lidt an. Den er stadigvæk okay. Den er stadigvæk sådan nogenlunde begge ben på jorden, men det er tydeligt, at der er et eller andet ude for rummet, der er kommet med ned på jorden. Okay, fedt. Og det er ret tydeligt, at der er nogle onde videnskabsmænd, som vil udnytte det her fremmed. Og det er fedt. Den har, jeg tror, det kan godt blive rigtig stort. Og Halle Berry, hun er sej og vild og sådan noget. Ja. Okay. Og det næste, der sker, det er så, at man finder ud af, om den holder eller ikke holder. Ja, for spørgsmålet er, om de kører den sådan alt for langt ud. Eller har du set Lost? Nej, kun nogle enkelte episoder. De første par sæsoner af Lost er rigtig seje, fordi det handler om de her værdier med folk, der er strandet og skal finde ud af, hvor de er, og opbygge det her samfund, og så er der selvfølgelig nogle konflikter osv. Og så er der stadigvæk det her lag af noget mystik, som så i sidste ende i Lost, efter min mening, blev kørt så langt ud, at det er ligegyldigt til sidst. Ja. Fordi at hvis du har et eller andet, der er fremmed eller ukendt, så kan du altid trække på det som sådan en afledningsmanøvre, hvis du sidder og skal skrive det her manuskript, men så ved du sgu ikke lige, hvordan du får reddet... den sidste del. Nå, men så kommer man bare en parallel dimension. Ja, så kommer der et parallelt univers, der er et mystisk monster lige ind fra højre, ikke? Så er den så har man lidt benzin. Og det er det, der ikke må ske med den her. Det spørgsmålet er, om det sker. Men det er sådan meget lidt en sci-fi serie, som egentlig i bund og grund handler om de her familieværdier i den her familie. Så det er også et drama. Det er også et drama. Der er også noget konflikt, og der er det sådan godt og ondt. Mm. Og så tilsat lidt sci-fi og mystik. Og nogle fremtidsvisioner. Cool. Så den er givet videre. Man kan nappe den ind på CBS's hjemmeside. Den anden serie, den hedder bare Manhattan. Ja. Ikke så meget om den der del af New York, men mere om det her Manhattan-projekt i 1940'erne, hvor man bygger atombomben. Yes. I Los Alamos, som er det her stykke ørken, hvor det egentlig byggede sådan en hel by fuld af videnskabsmænd også. Men det der er sådan lidt hyggeligt for mig i hvert fald, der er kun kommet et show indtil videre, det er, at det er sådan lidt Mad Men-agtigt. Det er sådan lidt samme setting, samme tidsperiode. Ja. Ej, Mad Men ligger lidt senere. Ja. Men det er sådan noget med mænd i flotte jakkesæt med bukserne trukket godt op, og så en flot hat og sådan noget. Og så går de rundt og kloger sig lidt, drikker lidt. Men kæmper den her kamp med, at de skal bygge den her atombombe, og det er selvfølgelig meget stressende, og det er også meget hemmeligt, derude i den her lejr, hvor de bor med deres familie, og så er de har bygget sådan nærmest en falsk by, eller sådan noget. Det virker sådan et... sådan en kulisse. Sådan en brikby, en kulisseby. Ja. Og de kæmper selvfølgelig med tiden, fordi at de er i krig,
de er jo meget bange for, at tyskerne når at bygge en bombe, før de gør. Mm-hmm. Men det er hemmeligt. Ja, en bombe. Og det er meget hemmeligt, at de må ikke kalde det atombombe. Så de kalder det The Gadget. Mm-hmm. Det er åbenbart slang for en atombombe. Men de skal så bygge den her bombe, og der er en masse intriger og en masse konflikter der også. Og så igen, så bygger det også på en form for familieværdier, fordi de alle sammen er flyttet ud i ørkenen. Og så er der lidt med krigen, det er selvfølgelig en ting, og så er der lidt med familien, så skal det hele gå op i en... Undskyld, det skal hele gå op i en højere enhed, og det er meget spændende, fordi der er også nogle... hvad hedder sådan noget? Nogle politiske spørgsmål omkring atombomber osv. Mm. Og krig. Fedt. Ja, og etik i forhold til krig. Så, og den er godt produceret. Og så det eneste jeg venter på lige i øjeblikket, der går nok kun med et afsnit, der hvornår kommer Niels Bohr. Ja. Hvornår kommer han ind for højre og giver den helt. Ja. Det eneste man har hørt om indtil videre, det er ham her, hvad hedder han, Oppenheimer. Mm-hmm. Som led projektet. Så, og den virker sådan historisk korrekt indtil videre. Okay. Jeg er sikker på at de giver den noget drama og sådan noget, men det kunne også være meget fint. En meget nem måde at lære lidt om atomkrigen, eller hvad skal jeg sige, historien op til. Og så have popcorn hour samtidig. Ja. Yeah. Cool. Så Manhattan og Extant. Mm-hmm. Se det, det er alt for varmt at gå udenfor. Ja. Se noget, ser jeg. Ja, hvad hedder det, Manhattan, der ligger på Hulu, hvis man har sådan noget. Mm-hmm. Nå, nu går vi så videre. Jeg ved ikke, men det kan, man kan vel nærmest kalde det tips, eller ja, tips, ikke? Det vi lige har haft, men nu har vi altså videre til kategorien. Tips, tricks og damme. Det var også bare noget, jeg havde lavet, ikke? Jeg var så enormt meget. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Men vi har flere tips. Ja. Vi skynder os af at hjerne dem af. Vi snakkede om for et par afsnit siden, tror jeg, vi snakkede om min frustration over, at jeg aldrig ved, hvad jeg skal spise. Mm-hmm. Og det er endnu et tip fra vores gode ven, Amilla. Hun sendte et link på noget, der hedder, og nu bliver det en lille... Nu bliver det profant. Ja, det gør det, og det er en meget lang url. Meget langt link. Den hedder What the fuck should I make for dinner. Mm-hmm. Og det er jo lidt frækt. Det er lidt. Det er altså ikke, det er noget, et værre sprog. Mm-hmm. Men jeg kan aldrig finde ud af, hvad jeg skal spise. Og den her hjemmeside, det er meget simpelt. Man klikker på den, og så siger den altså den kommer et forslag, hvad vil du gerne have, hvad vil du gerne spise. Og jeg har lige trykket på den nu, og den foreslår svampesuppe. Hvad foreslår den til dig? Den foreslog ristet misolaks med kubanelpeber. Hvad det så er, det må man jo. Men så kan man klikke på linket, bum, og så ryger man ind på noget, der hedder cookster.com. Mm-hmm. Og alle opskrifterne bliver trukket derindefra. Ja, selvfølgelig. Ja, yeah. Men det er super simpelt, og man kan egentlig bare blive med at shuffle igennem, indtil man finder noget. Man kan bare reload tiden. Man gider men den er lidt sjov, det er rent tekst, og så står der bare, how about some fucking roasted miso salmon with cubanelle peppers. Det er det, der gør den sådan lidt sjov, ikke? Ja, ja, den er også sjov. Så kan man også få udelukkende vegetariske retter, og man kan få drinks også, og så trækker den fra noget, der hedder liquor.com. Mm-hmm. Men det er også igen, det er sådan en single serving ting, ikke? Det er det eneste, den gør. Ja. At foreslå noget at drikke, noget at spise. Mm-hmm. Og det, jeg tror, resten af 2014, det bliver sådan en single serving ting for mig, ikke? Mm-hmm. Single musikoplevelse, dedikeret lytning, single serving apps, der kan fortælle mig, hvad jeg skal spise. Yeah. Eller i hvert fald inspirere mig til noget at spise. Mm-hmm. Så den vi lægger selvfølgelig link til den, der nu er den givet videre. Det er fedt. What the fuck should I make for dinner.com. Så du aldrig mere i tvivl. Aldrig. Det holder. Karolines Kogebog, I kan godt... Smut, eller hvad hedder den? Det her, det er det nye. Kogebogen.dk, eller hvad den hedder. Mm. Det er meget vildere, meget frækkere, det er meget mere ungt. Okay, jeg har det næste tip. Mm-hmm. Og hvad hedder det? Det kommer fra et eller andet show på det her Twit-netværk, som det også er sådan et podcast-netværk. Det er en driver, altså det er sådan ret i den nørdede afdeling det her, men... Den er en USB tethering driver mellem Android og Mac OS X, og den hedder Horrendous. What? Ja. Jeg kan dårligt nok forklare, hvorfor jeg har let efter den her ting. Men det handler om, det er, at når du sætter din Android-telefon i din USB-port på computeren, så kan du ikke automatisk bruge den som et modem. Nå, okay. Det findes bare ikke. Så kan man dele sin wifi-forbindelse og tilslutte wifi-forbindelsen samtidig. Det kan man godt gøre. Mm. Men hvis man sidder i et eller andet rum, hvor der er masser af wifi, så er det sådan noget, altså,
så støjer det og bliver langsomt og ustabilt. Telefonen bliver enormt varm af det og sådan noget. Så den her måde med at altså helt old school tage et USB, der sætter det i telefonen i den ene ende og i computeren i den anden ende, det er altså en rimelig stabil og sådan ret god måde at gøre det på, synes jeg, hvis man vil dele sin internetforbindelse fra sin smartphone. Og heldigvis så var der andre, der også synes, at det var træls, man ikke kunne det. Så der er en gut, der hedder Joshua Weiss, der har lavet den her driver mellem OS X og Android. Og Android. Så den lægger vi et link til. Jeg behøver ikke sige så meget mere, fordi hvis du ikke har behov for det, så er du skidelig glad. Og hvis du har behov for det, så ved du allerede, at det her, det skal du bare ind og hente. Så vi lægger et link til det i shownoten. Så det var til Android-folket. Mm. Næste tip, det er et musiktip. Oh ja. The War on Drugs. Det er et band, ikke? Mm-hmm. Og dem havde jeg hørt om, og sådan strejfet, og vidste godt, at de var seje, men jeg har rigtig fået dykket ned i dem. Så var jeg i sommerhus med en gut, der hedder Anders Knudsen fra København. Og han spillede det nye album for mig. Mm. Og det er helt vildt så fedt der. Det er helt vildt så godt der. Det er sådan en blanding af Arcade Fire og Springsteen og Dire Straits. Det er sådan nyt og gammelt på samme tid, og det er helt vildt. Det er bare bedre end de tre ting, ikke? Mm-hmm. Og det ved jeg godt, det må man ikke sige, når man snakker. Nej, man må ikke sige, når man snakker om Arcade Fire, så må man ikke sige, der er noget, der er bedre end det. Men det her, det er bare bedre, så det må I så brokke over, hvis I synes, at det er værd at brokke over. Så det nye album, ja, og jeg siger bare det nye album med War on Drugs, det vil jeg rigtig gerne anbefale. Og vi lægger et link til, hvor man kan købe det eller Spotify det i shownoterne. Jeg vil gå ind og lytte med det samme. Ja, det er voldsomt godt. Det er virkelig godt. Det er helt vildt så godt. Det er rockmusik. Det er rockmusik? Det er rockmusik. Okay. Okay. Ja. Bring it on. Ja, nu skal du høre. Mm. Jeg har et ord til dig, måske to ord, men umiddelbart så er det et ord. Mm. Ultratekst. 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 Det var noget, jeg faldt over i en artikel fra Verge. Mm. Det er en app, der kan lave store farver i GIF-animationer med tekst og billeder, som du kan sende via MMS. Er det ikke genialt? Så tænker jeg, okay, mm-hmm. Så gør vi det. Ind på Verge, der, jeg skal nok sige min mening om lige, men Verge skriver, "The result is a message that looks more like a billboard than a message bubble, and it's incredibly fun. It's like you literally discovered fire and gave it to me." Ja. Okay. Det, og så sejt synes jeg også, det er. Det er ild genopfundet. Ja. Så prøvede jeg det, ikke? Og prøv at høre, det er... Man kan lave som små nogen, og så er der farver der og du kan billeder. Du kan lave GIF-billeder, hvor du skriver ting med farver, der så blinker. Og det var sjovt 3 gange, måske 4 gange. 5. gang, altså det kan godt være, jeg er en gammel sur mand, men... Det er du. Wow, hvor er jeg ligeglad. Nej, jeg synes, det er så sejt det her. Og jeg vil gerne perspektivere det lidt også, men først vil jeg gerne snakke om, at prøv at høre, altså vi sender så meget tekst frem og tilbage hele tiden, og det er nemt nok og sådan noget, men det kommunikerer ikke nogen, altså det er så svært at kommunikere en følelse, ikke, på tekst. Jo, men jeg kan også... Der kan jeg skrive sådan et eller andet, det kan du glemme, og så kan jeg lave sådan et sjovt ansigt, som jeg sætter på, for eksempel, ikke? Eller tage et billede af en eller anden kikset person i supermarkedet, og så kan jeg skrive et eller andet 2 år før og 2 år efter, og så kan jeg sende det til dig, og så bliver den blive ved med at loop på din skærm. Jeg synes bare, det er... Jeg får lyst til at kommunikere nogle andre ting med det her, ikke? Og det er lidt det samme, som Instagram gør. Altså, det er alle de der små, underlige skilte og små, underlige hverdagssituationer og sådan noget, man ser, men hvor man skal sådan, okay, jeg kunne godt bruge sådan en Twitter-besked, der var kædet, som 3 Twitter-beskeder, så skulle man sidde og afkode det som læseren og sådan noget, til at forklare, hvorfor det her det var sjovt. Jeg kunne også bare tage et billede af det, og så lægge det ud på Instagram, ikke? Jo, men jeg kan sagtens se, det er noget andet. Mm. Hvorfor er du så ikke tændt? Jamen, altså i forhold til de der emojis, det kan jeg bedre lide, fordi det kan jeg sådan forholde mig til. Så det er også godt. Så lægger man andet af, men det her, det er jo bare mere tekst, det er bare større i farve, og så blinker det. Det er færre ord, men det er også mere sådan, det er sjovt, altså, det er sjovt at lave nogle sådan frække, provokerende ting med det. Det synes jeg ikke altid, det er, når man skal bruge emojis, og slet ikke beskeder, altså. Men hvis der er nogen, der har set den film, der hedder Into the Void, så er det totalt meget introen fra Into the Void. Rigtigt, den hedder. Han er en fransk instruktør. Nej, undskyld, Enter the Void, ikke Into the Void.
Ja, den har sådan en hissig intro. Den er super fed film. Se den. Enter the Void opening title sequence, jeg lægger den lige ud. Det er bare, det er ultratekst i nødskal. Skal du bare se her. Ja, ja. Så bliver man sindssyg. Ja. Nå ja, Gaspar Noé. Nå, men det, ja, ja, men det er rigtigt. Jeg synes bare, det er så spændende sådan noget her. Og jeg vil godt lige, apropos emojis, så er den her Unicode tekststandard, som er sådan noget, hvordan man kan sende tekst til hinanden på nettet og sådan noget. Der er emojis kommet med, så det betyder, at, og det er det, der er problemet med den her, det er jo, at den fungerer fint i iMessage for eksempel, ikke? Men hvis du skulle sende den som MMS fra din iPhone til min Android, så ville det være noget, fordi det ser underligt ud, ikke? Og der er ligesom ikke sammenhæng, så derfor så dør det hele der, hvis jeg ikke ved, at du ser den sådan, som jeg vil have, du ser den, ikke? Jo, det er en. Og det er jo et kæmpe problem, og det er der, hvor man ligesom kan sige, okay, så er det måske... Hvis vi skal løfte den her kommunikationsoplevelse og gå fra tekst af, så er jeg mere til billeder, som du selv siger, med Instagram og så videre. Eller små film, eller man kan også sende lydklip, blandt andet i WhatsApp, der kunne du godt sende sådan en lydklip. Jo, men det her, det er jo bare endnu en måde, altså, og den tapper ind i vores... Lad os nu sige, at vi brugte iMessage frem og tilbage hele tiden, ikke? Ja, ja. Så vil den tappe ind, så vil vi kunne skrive en masse tekst frem og tilbage, men så lige pludselig, så vil jeg kunne overraske ved at lave sådan en underlig, sjov animation der ramte dig, ikke? Altså, jeg synes bare, det ligesom det udbygger mulighederne for, hvordan vi kan kommunikere. Altså, jeg synes bare, det er... Jeg synes, det er spændende, altså. Jeg synes også, der er noget... Jeg synes bare, det er tekst, nyt i det. Tekst er lidt større. Du er så bitter, mand. Jamen, jeg vil gerne høre dem, der sidder derude og lytter. Ultratekst, eller ultratekst. Hvad siger I til det? Ja, prøv det. Prøv det gerne. Prøv lige at gå ind og prøv det, og så fortæl mig, om det er bare mig, der er en sur... Ja, og I må gerne begynde at stalke Nikolaj på iMessage, hvis I kan finde hans e-mailadresse nogle steder. Okay. Nå, Nikolaj, vi er allerede på en time og 7 minutter eller et eller andet. Så lad os lukke ned med det sidste tip der, som er et helt klart et ultra-tip. Henten fra mit vedkommende, og måske en lidt mere forsigtig anbefaling for dig, ikke? Nå, jeg kan godt se, at det er et eller andet, men det går svært, jeg bare ikke forstår det, men jeg synes, jeg havde bare sådan lidt, nå, og hvad så? Folk, der flipper ud og siger, at det er den nye ild og sådan noget, slap dog af. Nå, ja. Men det er super fedt at være tilbage. Ja, det er herligt. Vi begynder bare at sende igen nu, som vi har gjort, uden specials og alt det her. Vi håber jo, at I kunne lide de specials, der var over sommeren. Vi har i hvert fald fået nogle glade tweets, så det er vi bare glade for. Men vi er tilbage på normal sendeplan igen. Og vi vil have... Nu kommer jeg til at kigge i dokumentet. Vi vil have 12-tommers MacBook Airs. Vi vil have i løbet af 2014 vil vi have 12-tommer MacBook Airs. Vi vil have fingrene i en Surface 3. Ja. Og vi vil også have et iWatch. Og ellers så kan det hele være lige meget, fordi jeg er altså ved at blive ret forelsket i mine iOS-apps igen. For eksempel den app, der hedder Day One, som er den her journaling-app. Og også den app, der hedder Write Room, som er en skrive-app. Så det skal altså gå lidt stærkt med at vinde mig over på Surface-siden. Og ellers så er der jo bare tilbage at sige, at vi lyttes ved i næste uge. Og ses med, hvis I kigger på YouTube. Du hedder Nikolaj Rasmussen, og du er at finde på Twitter på snabelag Nikolaj R. Jeg hedder Esben Hardenberg, og er at finde på snabelag Esben Hardenberg på Twitter. Vi hedder Rocketcast, snabelag Rocketcast på Twitter, og Rocketcast.dk kan I finde podcasts und so weiter. I kan opstøve os alle mulige andre steder også på Instagram, hvor vi er Rocketcast.dk. Så vil jeg gerne gøre lige at give dobbelt honnør. Ja, dobbelt honnør. Højre venstre, der. Yep. Vi lyttes ved i næste uge. Tak fordi I stadig er med os. Adios. Du er ude. Du er allerede gået. Hvad er der? Smækker med døren.